Vi er samlet her i dag på lige fod med andre sørgende over verden over. I klædt sorgens farver. Flere millioner over hele kloden mindes tabet af en stor personlighed. Som de ser her op til, både som shia-muslimer, muslimer og ikke-muslimer. Denne personlighed er en revolutionær retfærdighedskæmper, Imam Hussein, profetens barnebarn. Du, der ikke kender Imam Hussein, vil måske spørge, hvem er denne person, som milliarder har været stået respekt og tolerance kan vi nå ind til hinanden skarpere.